Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Det er blevet tid til ugens fidus. Det er her, vi kigger lidt på tværs af ligaer og spilledatoer og kigger sådan en lille uges tid frem til, hvad vi finder af spændende og gode spil, som vi vil sætte en særlig anbefaling på. Og vi har faktisk siddet og holdt lidt statistik på det, Per. Du ligger faktisk med sådan over 150% i tilbagebetaling, så det er jo ganske fint at høre efter, hvad Per siger. Men faktisk så kan vi andre også klappe os selv på ryggen og sige, at vi har ramt meget fornuftigt de sidste måneder. Så hør endelig efter de næste minutter, Per. Og Mikkel. Hvad skal vi spille på, Mikkel? Du får lov at lægge for. Crystal Palace har en hjemmekamp mod Liverpool, og vil bare ligne Liverpool rigtig, rigtig godt, og smadre Manchester City i løbet af ugen, og så ende med at tabe den kamp. Det er ikke det, jeg vil spille på. Jeg vil spille på Conor Wickham, faktisk kommer til at score et mål i den kamp. Han har det sådan, at han kan score mål i stimer. Han har scoret 4 mål i sidste 2 kampe. Helt fantastiske afslutninger, så rene træf. Han er faktisk en udmærket afslutter, når han egentlig gider. Problemet er bare, at han nogle gange så går der et halvt år mellem, han egentlig gider. Så han scorer i stimer, og jeg tror, han kommer til at score i den her kamp. Jeg kigger et par dage frem og lidt til, fordi jeg skal have en FA Cup omkamp mellem Hull og Arsenal. Og det her det er altså lige optaget før Arsenal spiller på White Hart Lane mod Tottenham. Men faktum er, at Arsenal er stort set ude af Champions League. De er ved at smide mesterskabet stille og roligt i England. Så jeg tror, at FA Cup er et sted, de rigtig, rigtig gerne vil have succes. Hull og omvendt, de bruger ikke så meget energi på den turnering. Så derfor så tror jeg, at Arsenal de tager til Hull og spiller sig videre i FA Cup. Så jeg smider alle mine penge på et total. Og jeg tager meget naturligt til Tyskland, hvor der klassiker spilles i den her weekend. Dortmund mod Bayern München. Dortmund de har noget at hævne. De tabte på Allianz Arena med 5-1. Det er lidt sjovt at se, hvordan de er kommet ud her i foråret. De vinder stadigvæk kampene, men de spiller ikke så vanvittigt offensivt, som de gjorde i efteråret. Og nu har de altså chancen for at lukke hullet og gøre det til kun 2 point, fordi Bayern jo tabte til Mainz i midtugen. Så jeg tror godt, at vi kan få en kamp på Westfalenstadion. Jeg nægter at sige det der sponsornavn. Hvor der bliver blæst på. Fordi Bayern er svækket i forsvaret. De kan ikke spille defensivt. De vil frem ad banen. De vil have bolden. Dortmund de vil på den anden side med den nye taktik, som deres Tuchel har begyndt at have lagt her til forårets kampe. Det vil passe Dortmund rigtig fint. Så jeg tror, at det vil blive 2 hold. Så kommer til at skabe en masse chancer, så kommer til at score nogle mål, og så får lige at sætte på toppen. De her 2 hold har scoret, siger og skriver, 59 mål hver i Bundesligaen indtil videre. Og af dem, der har Aubameyang scoret 22, og han ligger og slås benhårdt om de torjækker kanone med Bayerns skarpretter Robert Lewandowski, der har scoret 23 mål. Så er der noget, den her kamp siger mig, så er det mål. Så jeg skal have begge hold til at score. Sådan. En lang analyse, men faktum er, begge hold skal han også ramme den. Skal han også ramme den, ja. Den får vi se. Men det er i hvert fald vores fiduser i den her uge. Hop ind på unibet.dk og spil med. Eller se mange af de andre spilanalyser på forskellige kampe, som vi har lavet her fra studiet.